Velkommen til Aalborg Universitet. Vi har glædet os til at se dig, selvom det er lidt mere på afstand her i de her coronatider. Jeg kan love dig for, at vi vil gøre alt, hvad vi kan for at skabe de bedste rammer for dit studieliv. For det er nemlig ikke dumt at være klog. Uddannelse er en fantastisk god investering, og universitetets vigtigste bidrag til dig og din fremtid er en stærk faglighed og evnen til at fordybe dig. Det får du her på universitetet. Rammerne for at skabe dig et godt og solidt afsæt for resten af livet. Du får også SU af staten, men din uddannelse får du ikke af nogen. Din uddannelse skal du selv tage. Du skal selv tage ansvaret. Du skal gøre dig umage, ikke kun fordi, at du skal opnå gode karakterer. Det er sådan set ikke det vigtigste. Den egentlige mening med at uddanne sig er nemlig det at lære og opnå erkendelser i nye sammenhænge. Det betyder, at du skal følge din nysgerrighed. Du skal tage chancer, og gerne sammen med nogle af dine studiekammerater. Og du vil helt sikkert komme til at fejle. Men det gør ikke noget, for det er nødvendigt at fejle for at blive klogere. Derfor, lad dig ikke stresse af omverdenen, men lad nysgerrigheden og drømmen være den drivkraft, der får dig til at arbejde intensivt. Et godt studieliv er ikke begrænset til studie alene. Det handler måske især om at bruge fællesskaberne. Mange af jer er flyttet til en ny by, og mange af jer vil hen over de næste år møde mennesker, der bliver jeres venner for livet. Så tag jer tid til livet omkring studierne. Det er vores erfaring, at de studerende, som er aktive uden for studiet, klarer sig bedre. Uanset om aktiviteterne involverer sport, kultur eller studenterpolitik. På Aalborg Universitet er samarbejde, gruppearbejde, projektarbejde og sågar sociale fredagsbar alt sammen elementer af det at være en del af noget, der er større end dig selv. Jeg vil ønske dig tillykke med din beslutning om at tage en uddannelse. Jeg lover, at på Aalborg Universitet vil vi gøre alt, hvad vi kan for at give dig muligheden for at tage en førsteklasses uddannelse. Belønningen er stor, måske i virkeligheden den største af alle, nemlig det, at din drømme kan blive til virkelighed. Held og lykke med jeres studier her på Aalborg Universitet.